Der er jo en minimal kabine selvfølgelig i sin indretning, men det gør jo ikke, at der ikke er opbevaringsmuligheder. Hvis vi ser dørene her, for eksempel med dørlommer, er de jo rigtig gode til både store og små ting, i og med at vi jo har flyttet højtalerne op i vores soundbar op under forruden. Har er aflæggeplads til mobiltelefoner, både med trådløs opladning, men der er også plads til 2 mobiler. Der er et opbevaringsrum hernede også, hvor man kan lægge værdigenstanden og så endda lukke låget på igen. Og der er mulighed for kopholder, som kører ud. Man kan også vælge at tage kopholderen væk, og så er det bare opbevaringsrum. Den kører ind i 2 steps. Og så er der selvfølgelig også et handskerum, som da vi jo med denne nye konstruktion har valgt at flytte hen i midten, så alle bedre kan nå det, end at man skal ligge og nå henover, som man gør i det gamle setup. Rikke, det her nye system, hvor man ikke skal bruge en nøgle, hvordan fungerer det? Jamen det helt nye er jo, at i de varianter, hvor der er digital key, jamen så når du går op til din bil, så låser den op. Og skal du have en nøgle i lommen, eller kan du også bruge din telefon? Du kan også bruge din telefon, lige præcis. Bagagerummet er jo vigtigt for rigtig mange EX30-kunder. Kan du ikke prøve at give os en gennemgang af det? Det kan du tro. Altså, her har vi et 318 liters bagagerum. Og her kan man så justere sit bagagerum til at få lidt mere plads sådan der. Så kan man også stille det tilbage sådan her. Og det er faktisk sådan, at man kan tage sin hattehylde her, og så kan den ligge nedenunder, hvis man nu skal læse bilen. Og hvordan med den lille ekstra plade øverst? Hvad kan man bruge den til? Den her, Will It Fit, giver et godt overblik over, hvor meget plads er der i virkeligheden i det her bagagerum. Der er jo også et bagagerum foran. Kan man forvente at have bagage i sit frunk? Nej, det kan man ikke. Det er altså for lille til, men der ligger et ladekabel. Det er super smart, at det ligger her. Du kan også have sprinklervæske og andre sådan lidt mindre ting deri. Og når man nu har børn med i bilen, Isofix, hvor og hvad og hvor mange? Jamen, der er 2 Isofix-beslag på bagsiden.